I videoen her, der vil jeg vise dig zonen for peritoneum. Og peritoneum, det er den pose, hvor nyrerne og blæren ligger, og din tarme og så videre. Det her er posen for organerne, som ligger hele vejen rundt om alle de her organer, dine nyrer, blære, tarme og så videre. Og det er selve posen, vi skal have fat og arbejde i. Og for ligesom at sammenligne og forstå, hvad er det, vi arbejder med, så er det sådan en bindevævspose, som hvis den strammer for meget, jamen, så er det svært for organerne at bevæge sig i det, de skal. Du kan godt sammenligne det lidt med en pose. Her der viser jeg i posen, og der skal simulere selve peritoneum. Og jeg strammer den for meget, jamen, så er der ikke rigtig plads til organerne. Og så kan de ikke bevæge sig, som de skal. Men hvis der er smidighed i posen, jamen, så vil organerne kunne bevæge sig i forhold til hinanden, og så er der ikke lige så mange spændinger. Og det er meget godt at sammenligne med sådan en lille pose her. Og nu til selve zonen. Min tommelfinger heroppe, der holder jeg i det punkt, som hedder nervus phrenicus, som er sådan på indersiden af stortåen i kraniekanten, i hjørnet af kraniekanten der. Og her der tegner jeg. Når man trykker op i det punkt, så kommer der ligesom nogle aftegninger frem. Det er svært at se her på videoen, men der kommer ligesom sådan nogle aftegninger, som er der, hvor peritoneumsposen er på foden. Det er ret tydeligt selv at se, og her viser jeg, hvordan at du arbejder med den, og ligesom om du skal trække i bindevævet på, og her der viser det også på den anden fod, du kan se, der kommer ligesom sådan nogle aftegninger på foden, hvor de tegner rundt her. Og det der, og her er det tydeligt på foden at se, at det er en peritoneum, der er stram. Og ved så at ligesom skubbe huden og ligesom arbejde i den her pose på den her måde, jamen så får du den løsnet. Og hvis du så tester en gang til, så vil du kunne se, at det er blevet meget bedre. Og så her der viser jeg, at det er ligesom følelsen af, at du skal have fat i selve posen. Hvis du bare arbejder inde i zonen, så gør det ingen forskel. Så du skal have følelsen af, at det er den her peritoneumpose, du har fat i, når du arbejder nede i zonen. Fordi ellers er det bare organerne, du sidder og har fat i. Så det er sådan en følelse, den der, at du får strukket posen. Det er det, du skal, når du arbejder i zonen. Jeg ønsker dig en god fornøjelse med at arbejde med peritoneum.